Nu spreder de gylde på pløjede marker. Solen er knivskarp og himlen er høj. Og køerne bisser og hestene sparker. Duften er forår og stanken er møg. De gamle på bænken, de mærker en følelse af noget, der kildrer og næsten var glemt. Og nu kommer dagen med host og forkølelse, for nu er det for, det er ganske bestemt. Så finder jeg riven, og spaden bliver slebet. Jeg fyldes med vild energi for en tid. Og konen bliver kærlig, men så bliver hun grebet af det årlige forårsrengøringsvanvid. Og katten er par sig, han katten plager os natten igennem med sang i vor gård. Det smitter, men konen har fået sine sager, så for må vente endnu. Yeah.